Ja, det var sgu da på tide. I kommer vel for at give mig en undskyldning og navnet på jeres forsikringsselskab. Selvfølgelig har det. Du har ikke tid til en lille sludder, vel? Jo, værsgo, kom ind på. Hold da kæft. Der må være for nogle skillinger i keramik, hva'? Det er porcelænmarker. Sæt jer ned, så skal jeg komme med papirerne. Du, Hardy. Hvad koster den egentlig? Jeg vil være glad, hvis du lader den være. 1000? 4. 4.000? Hold kæft, finder du hørt det? 4.000? Ja, du må hellere passe på, at du ikke tager den. Nej, giv mig den. Jeg skal nok sætte den tilbage. Hardy, du var næstformand i Citybilen for 2 år siden. Må du ikke fortælle os, hvor Herman gemmer sine aftaler med Nikolajsen om uddeling af taxabevillinger? Hvad taler du om? Jeg har aldrig hørt noget så åndssvagt. Ej! Hvad satan er det, du laver, mand? Ej, ved du nu hvad? Han er simpelthen så klodset. Jeg skulle aldrig have taget ham med. Du rører ikke havfruen. Og selvfølgelig gør han ikke det. Ej, for helvede. Hardy, det var det gemmested. Nu skal jeg sige dig en ting. Selvom jeg vidste, så ville jeg kraftedeme aldrig fortælle det til jer. Hvad satan er det, du laver, mand? Ej, Mike, nu tager der satme Ej, men det er fordi, jeg sveder sådan i hænderne, mand. Undskyld, Hardy. Jeg bliver simpelthen så nervøs, når jeg står med sådan noget dyrt lort. Jeg tror, det er dyrt op på hylde 1. Nej, ikke det. Hvad som helst andet. Ikke det. Jeg tror, der er noget, du gerne vil fortælle os, Hardy. Jamen, bare giv dig god tid. Mike, han taber ikke den ørn før om 3 sekunder. 2, 1. Halt! Herman, han har en anden harddisk i sin computer. Hvordan kommer man ind i den? Sig mig, ved I ikke en skid? Man går ind i hovedmenuen, for helvede! Godt, Hardy. Du kan jo godt, når du gerne vil. For helvede. Det kommer i kraftedme til at betale det her. Du har sikkert noget forsikring, Hardy. Skrid med jer. Jeg tror, at du og Mike I skal hygge jer sammen de næste par timer. Det er bare så, du ikke finder på at ringe til din gamle ven Herman, ikke? Nå, Hardy. Hvad skal vi to så finde på, hva'? Jeg har faktisk hørt ud i byen, at du har Nordeuropas største privatsamling af pornografi. Skal vi kigge lidt på den?